Goddag. Bare i USA i dag er der over 12 millioner illegale indvandringer, og det er USA godt træt af. Så i dag taler vi med George Washington Bush og Pablo Lecia, som er illegale i USA. Hvad siger du til det, George Washington? Jeg synes, det er for dårligt, at de ikke kan holde sig over på sin egen side, og hvad skal de over ved os, og de får jo ikke særlig meget bedre liv derovre, men de siger det jo selv, så ja. Hvad siger du til dit forsvar? Jamen, altså, det er fordi, vi er så fattige. Altså, vi kan ikke få en rigtig uddannelse, fordi vi ikke har råd til at gå i skole, og hvis vi ikke rigtig kan få det, så får vi et dårligt job, hvor vi ikke tjener nok penge. Men USA virker så rigt, så selvom vi får et dårligt job, får vi måske mange flere penge, og så kan jeg redde min familie. Så kan jeg få et ordentligt hus, mad og det hele. Til næste spørgsmål. Hvordan kom du over muren, Pablo Lecia? Vi gik igennem ørkenen, fordi vi havde hørt, at muren var blevet dækket af sand. Min mindste barn døde, fordi vi ikke havde nok vand, og ja, vi var næsten helt færdige. Da vi så endelig kom derhen, gik jeg over for at tjekke, om der var nogen. Jeg så grænsevagter. Jeg nåede at gemme mig, men det gjorde min familie ikke. Og de blev taget og blev sendt tilbage til Mexico. Hvad siger du til det? Ja, det lyder umiddelbart sørgeligt, men sådan er det. Grænsen til Mexico, de skal jo have lov til at komme over til vores grænse, eller over til vores land. De kan ikke bare sidde, eller de kan jo ikke bare komme over i vores land, og så tro, de kan tjene penge, og så komme tilbage igen, så er de bare rige. Så ja, Og nu går vi videre. Hvordan blev du opdaget i USA? Okay, jeg fandt nogle mexikanere, og de spurgte, hvem jeg var. Og jeg sagde, at jeg var Pablo, og jeg var mexikaner, og jeg var illegal kommet hertil. Så tog de mig hen til et lille hus, hvor der var, jeg ved ikke hvor mange mexikanere, der var så mange, og vi havde næsten plads. Der var vist over 100 mexikanere inde i den lille hytte, og vi kunne næsten ikke være der. De fortalte, at jeg skulle gå ud på 26. gade i Chicago, og der kunne vi bare gå i en dag. Så kom der en mand og solgte falske green card og ID-kort. Sådan et fik jeg. Jeg fik et job, men det var meget hårdt arbejde, men jeg tjente godt, synes jeg. Men så, da vi var i den der lille hytte, og jeg var glad, fordi jeg klarede det, og jeg var også lidt ulykkelig. Mig og min familie havde stået og talt sammen ved muren. Så lige pludselig blev døren bare sparket op, og der kom politibetjent ind, og endda en af dem, jeg stolede på, var en politibetjent, der blev taget til fange. De lænkede mig. Jeg prøvede at kæmpe imod, men det gik ikke så godt. Der var vist, og der var en, der nåede at løbe, men han blev hurtigt taget ned igen. Så stod jeg der og skulle til at slippes fri. Så kom der nogle mænd og udpegede mig. De tog mig ind i en vogn og kørte mig hertil. Og de sagde til mig bagefter det her show, så bliver det lukket tilbage til Mexico. Hvad siger du til, at man kan købe green card og ID-kort? ja, jeg vil sige, at vi skulle have lukket de butikker der, men der er folk, der bliver ved med at sælge dem, og det dårlige er, at dem ved grænsen tror på det. Så der er ingen besvær for, at de kan komme over grænsen. Og det med, at du er blevet lukket inde, det fortjener du ikke for. Men ja.
bare sige til dem. Til sidste spørgsmål. Hvad vil du lave, når du kommer tilbage til Mexico? Jeg vil prøve at få råd til en uddannelse, for jeg tjente jo lidt penge, da jeg var i USA i 2 uger. Hvad siger du til det? Jeg synes nærmest, man skulle tage penge fra ham, fordi de er ulovligt tjent, og ja, det synes jeg ikke, han kan være bekendt. Men hvordan får han råd til mad og vand? Og... Ja, men det må han jo finde ud af. Han kan jo på en eller anden måde tjene penge over i Mexico. Ja, det har du jo ret i. Hvad siger du til det? Jeg kan bare ikke tjene nok penge. Nok penge. Hvad skal du bruge penge til? Mad. Vi er en stor familie. Jamen. Og vi bor næsten 3 familier i et hus. Jamen, du sagde lige, at din baby var død, så er jo ikke særlig mange. Og... Ja. Nej, men jeg har også 2 andre børn. Ja, men de kan jo... Du kan jo måske blive farmer, måske. Jamen, jeg har ikke råd til korn og mad. Så få fat i nogle dyr, måske bytte. Kan man ikke det dernede? Kan man ikke bytte dyr, så du kan slagte dem, og så kan du få noget at spise? Sælge det måske. Vi bor jo inde i en by. Hvordan skal vi komme ud på landjord og få passet dem? Og vi skal også betale mad til dem. Ja, men du kan jo også slagte dem, når jeg køber dem. Det bliver alligevel bare et større besvær, hvis vi opfører dyr. Ja. Men vi tager penge fra ham alligevel. Okay. Sådan går det, når USA og Mexico møder hinanden. Vi ses i næste uge.